så er det Ole Gregersen, og mit oplæg hedder fra usability til konverteringsoptimering, en personlig rundrejse. Se, her på DUXFOR, som jo er vores allesammens user experience forum, der har vi diskuteret det her med, hvad er forskellen på det her med usability og user experience, og så det her nye barn i klassen, konverteringsoptimering. Det er sådan det her buzzword, det her konvertering. Og det vil jeg prøve at give mit bud på igennem en lille rejse, jeg selv har været igennem, fra usability til konverteringsoptimering. Usability, nogen der ved, hvad det her er? Det er jo det her mødet mellem menneske og maskine. Der er ikke nogen, der ved det endnu? 3 mil. Tak, Ulrik. 3 mil, ikke? Men konverteringsoptimering, det er jo det her, alle de her digitale medier, og så markedsføring, som jo er verdens næstældste erhverv, der mødes i det her digitale univers. Og det er spændende at se på, hvad det er for to forskellige verdener, vi har med at gøre her. Se, i usability, der har vi jo det her med, at vi skal sætte brugerne i stand til at kunne gøre nogle bestemte ting. Vi kan snakke om can do. Kan man løse sin opgave? Kan man gennemføre? Så hen her hun can do. Hvor i konverteringsoptimering, der snakker vi mere om will do, eller must do. Hvordan kan vi få de her brugere til ikke bare gennemføre opgaverne, men de må simpelthen ind og blive ved med at købe hos os, og blive ved med at bruge penge hos os. Vi tager bare for givet, at det kan de selvfølgelig også. I usability, der snakker vi om mål og handlinger, og opgaver og sekvenser. Og vi har så nogle modeller her, hvor vi ligesom kan se, at det er de her trin, de går igennem, og det er det her, der skal til for, at de kan løse den her bestemte opgave. Konverteringsoptimering, der er vi meget mere interesseret i, hvad er det, der motiverer vores brugere? Hvad er det for nogle behov, de har? Hvordan er det, vi får dem til at tage de der skridt, de der små handlinger? Hvordan er det, vi styrer, hvad det er for nogle interaktioner, de rent faktisk foretager? I usability, der har vi bøvlet i mange år med de her følelser, ikke? Satisfaction, den individuelle, eller den subjektive tilfredsstillelse. Vi har prøvet at måle det, og vi kan nu bedre lide, hvis vi bare kan tælle fejl, eller måle, hvor lang tid tager opgaven. I konverteringsoptimering, der ved vi, at alting handler om følelser. Fordi følelserne, det er det, der ubevidst styrer vores handlinger. Så vi kan læse om, inden for sådan noget persuasive technology, hvordan vi igennem følelserne kan få vores brugere til at udføre nogle bestemte handlinger. I usability, der tænker vi, fejl, dem skal vi prøve at modvirke, og hvis der opstår en fejl, så skal vi hjælpe vores brugere, så de kan komme tilbage på sporet. Vi skal sådan give dem en god forklaring, og de skal sådan kunne komme videre i den her proces. I konverteringsoptimering, der er vi meget mere interesseret i, hvad der sker, eller hvad det i virkeligheden er, at brugerne holder op med at gøre, når de får en fejl. Det kan fx være, at de holder op med at lægge produkter i deres kurv og efterlader indkøbskurven tom. I usability, der har vi det sådan, at vi tegner tegninger, og vi laver sådan nogle sketches her, og vi designer ting, der er overskuelige og nemme at afkode og ser pæne ud. Og når der så er tekst, så tegner vi bare nogle streger, fordi det der indhold, det kommer jo senere. I konverteringsoptimering, der ved vi, at indhold, tekst, det er det, der får aller flest brugere til at blive til kunder. Noget af det mest vigtige, når vi laver brugergrænseflader. Vi ved, at bare ved at ændre på ordene, så kan vi ændre på, hvor meget folk køber. Og det er ikke bare der, hvor de ser ordene, det er også lang tid efter, de har set dem. I usability, der snakker vi om, at man skal teste tidligt, man skal teste ofte. Vi siger faktisk, at man skal helst lade være med at teste hen i slutningen. Hen mod hjemmesiden for eksempel er ved at være færdig. Det er en uskik. I konverteringsoptimering, der tester vi, når produktet er færdigt, kan man sige. Vi tester på det færdige produkt, fordi vi har ligesom en forståelse af, at produktet er aldrig færdigt. Så det bliver ved med at have et potentiale, som vi kan udnytte. Lidt blandet. I usability, vi har set det allerede i aften. Vi kalder os selv for specialister, eksperter, researchere. Vi har sådan en faglig stolthed, vi har den akademiske forskningstradition bag os, så vi ved, hvad vi snakker om. Se, hvor klog han er. I konverteringsoptimering, hvis I går til konferencer, snakker vi conversion ninjas, conversion sharks. Den ensomme hævner, der sniger sig ind på byttet, og som har sin egen agenda, og i virkeligheden bare vil i mål. I usability, der er vi brugernes advokater. Vi synes, at brugerne, det er vigtigt, at de har det godt, og vores mål er deres mål, og forretning og brugere og sådan noget, det skal passe sammen, ikke? Så vi er sådan nogle stolte spejdere der passer godt på vores brugere. Konverteringsoptimering. Der er brugere bare nogen, der skal blive til kunder. Og ikke blive til kunder igen og igen. De bedste brugere, det er dem, der bliver til kunder. Og hvis vi kan lave noget godt for dem, så de får flere penge på bundlinjen, så er det cool.
Min besked til jer, den er, det viser sig jo så, når man tager sådan en usability-mand som mig, at når man skal ikke være bange for den her konverteringsverden, fordi de her har jeg, den vigtigste kompetence, det er faktisk usability. Og god usability, det giver også god konvertering. Tak skal I have.